Hej og velkommen til afsnit 2 i OnRaid-serien. I dag kigger vi på, hvordan vi laver vores installationsmedie, så vi kan få vores server op at køre. For at lave installationsmedie, så skal vi ind på onraid.net. Her der klikker vi på download. Jeg vælger så download for Windows. Og så henter den det program, som den skal bruge for at lave USB-mediet. Når man starter programmet op, er der lige et par ting, som man skal kigge på. Egentlig så skal det sådan set bare stå som default, det vil sige stable version, som den er her. Den seneste version vil den vælge, her der er det 6.8.3. Og så skal man så vælge sit USB-medie. Det er så lige vigtigt, hvis du har flere installeret i computeren, at du vælger det rigtige, fordi den sletter det, som der ligger på, så vil jeg lige opmærksom på det. Når det så er gjort, så klikker man på Write, og så siger man så Erase and Write. Så går den i gang med at slette, hvad der så ligger på USB-drevet i forvejen, og den begynder at downloade de filer, den skal bruge for at lave det, og når det så er gjort, så er den faktisk klar. Som vi kan se her nu, så skriver den Writing Done, og det betyder faktisk, at USB-mediet det er klar. Følg med i næste afsnit i OnRaid-serien, hvor vi viser, hvordan man installerer serveren fra det medie, vi lige har lavet, og så får vi lige det første share op at køre.